Helt er vi henne. Jamen, det her, det kan jeg så kende. Hovedgård. Ja, det er vist fint nok lige at tage den lidt ud af den her vej, og så dreje fra igen. Og så kan man se red limiteren, eller red counteren dernede. Den bar, der indikerer, hvor meget gas man giver, eller hvor meget omdrejninger man giver. Den bliver grøn, når motorcyklen er i sin powerbane. Og så længe den er sort, så kører man økonomisk. Hvis man snakker om, hvad forskellen er på at køre på sådan en maskine her og en anden en, det er, at den ligger an til at køre i et afdæmpet tempo. Vi drejer frem med det samme, vi kan. Men det betyder ikke, at maskinen ikke kan køre i højt tempo. Man kan sagtens sejtrække, som vi ser her, som den tredje gear så bare op. Men man nyder nogle andre ting. Og for folk, der ikke har kørt motorcykel før, eller har kørt en enkelt, så bliver man nødt til at opfordre dem til en dag, uden at det med henblik på noget som helst andet end at få oplevelsen, og prøve en anden type motorcykel. Køreturen, det er sådan, det jeg bare vil frem til, det er, at der er forskellige sensationer ved at køre motorcykel. Der er spænding, der er farten, der er larmen, der er vindmodstanden, der er den friske luft, der er acceleration, alle de der ting. Hold kæft, hvor det blæser, mand. Komfort og oplevelsen af turen er forskellige. Når du kører på en racer som min, så er det fedt og sjovt, når vi kommer op i tempo og op i en fart og op i nogle omdrejninger, som du meget, meget sjældent er i på landevejene. Lovligt i hvert fald. Og derfor skal man på bane derovre som racer, så det er faktisk det, den bygge til. For folk, der kører racer som mig, som så gør det på landevejene alligevel, jamen så er det sådan en ting om, at så lærer man, man lærer at vende sig til sidestilling og den smule komfort, der nu er, eller den sidestilling, der nu er, hvad komfort det nu end måtte give. Og så når man har vendet sig til det, jamen så ser man ikke det som et problem, eller som en hård udfordring og alle de her ting. Men når man så kommer over på sådan noget som det her, altså det er lige før, hvis min arm kom bare lidt længere ind, hvis min albue kom lidt længere tilbage mod min krop, så den stilling, jeg sidder i, det er næsten som at sidde i en lænestol. Jeg sagde næsten. Det er selvfølgelig ikke sådan vildt tæt på, men når for satan, der kommer en modkørende bil der. Jeg tror sgu bare, vi kører længere. Jeg har en eller anden forestilling om, at min stedsans er nogenlunde. Kender det, når man føler, at man burde kunne se vand? Så kører man og kigger efter det. Og så er der med ens øjne, som rent faktuelt kan se, at der er ikke noget vand. Så tænker man, det må være, fordi jeg ikke kiggede ordentligt nok. Nu kigger jeg lige lidt længere, mens man kører motorcyklen på små landvejen. Don't do it. Nå ja, så kom jeg til at snakke med kæresten, da vi kørte op til Viborg for at hente den her. Hvis der er nogen ting, jeg sådan vil prædike, når jeg står og snakker med folk, jeg ikke kender, så er der sådan tre emner. Få startet på motorcykel kørekort lige så snart du kan, uanset hvad størrelse motorcykel du betyder, du kan få. Ja. Hej Piper. Kan I lige løbe i side? Ja, det var godt. Og flere. Psycho birdies. Spændende. Nå, nummer to ting, det er, rigtig mange kører med GPS. For at skulle småting, småture, prøv at gøre dig selv. Jeg ved godt, det er sådan en stressfaktor. Ikke at have det for nogen, fordi jamen, så kan jeg ikke administrere, hvor jeg er, og jeg kan ikke garantere nogen, jeg kan være et bestemt tidspunkt. Og det er sådan en ting, man bliver nødt til at tvinge folk til at prøve, fordi ellers så vil de ikke byde sig selv oplevelsen. Kør uden GPS på din motorcykel minimum en gang om ugen, når det er godt vejr. Hver anden tur, put telefonen i lommen, glem alt om, hvor fuck du er. Og så kør ud af byen i en nordlig, sydlig, østlig eller vestlig retning. Gør dig selv den tjeneste og kør minimum 10 minutter, efter du er kommet fri af grænsen, bare noget hovedveje. Og så bare find den første mulighed. Så sten, saks, papir hjemmefra. Første vej, jeg skal af, når jeg kommer ud af en hovedvej, skal det være til højre, eller skal det være til venstre? Og vupti, så er du et eller andet sted, hvor du ikke... Så kører du og oplever. Det er simpelthen... Det er det går ud på.
Kom ud og få en boblevern. Lad din motorcykel være transportmiddel. Men have oplevelsen sammen med din motorcykel. Jeg tror, det er lidt det handler om. Kom ud og oplev noget. Jeg kan ikke huske, om det var meningen, vi skulle have noget for at komme ud til vandet. Men der er mange bakker, og det lokker mig. Så er også det her, der er de der høje, man kan gøre på udsigtshøjen. Det synes jeg næsten lige, vi skal prøve. Så gør vi lige holdt op. Yes, det her. Det har jeg også vist jer før. Så lad os lige køre op til udsigtshøjen. Når man så skal køre på sådan noget her, så ved jeg ikke, om den opmærksomme ser lige så det. Så trykker jeg lige herover på mode, og så gik jeg fra mode A til B. B er den mindre aggressiv, det vil sige, når jeg går på gassen. Selvom jeg gør sådan her hurtigt med håndtaget, så leverer den ikke gassen lige så hurtigt, som jeg vrider håndtaget. Det kommer sådan gradvist. Den bruger man blandt andet til regnvejr, eller hvis man kører ind i byerne, hvor man hele tiden skal køre i lave tempo, så bliver man træt af det der hakken fra mig tilbage. Ja, det bliver også hårdt at skulle holde fast med hånden og sådan noget ting. Jeg tænker, så kører vi lige ud på noget grus. En lille gruser her. Den er ret fast lige nu. Det er ikke særlig løs, kan jeg se. Men det er så nok, fordi det har regnet lige i går. Og så blæst siden. Men normalt så plejer det at støve helt vildt, når man kører her. Det kan jeg se bag mig, det gør det. Første gang, jeg kørte herop, det var på Ninja'en. Med ikke eksisterende bremser og helt nyt dæk. Så det var lidt af en oplevelse. Det er lidt en skam, man ikke bare kan gå offroad her. Og så køre op til udsigtshøjen. Og så rent faktisk få udsigten. For der hvor det topper, hvis ikke det lige var bag mig, så er det herhenne. Så er jeg på toppen, du. Det føler jeg mig godt nok også. Kan I se vand derude? Det kan jeg. Men man kan ikke rigtig komme op på højen derovre, som egentlig er det højeste punkt. Den har da flot. Sådan der. Kan godt stå der? Ja. Ja, det er fint. Nå, lad os lige se som ikke så længe. Hej hej. Så er vi lige på pausestop. Se lige hvad. Der var en strand herude, man kunne komme ned og se på motorcyklen. Men det var der ikke. Det var en meget, meget lang grusvej. Super flot den hold. Og så har man bare en sindssygt flot udsigt. Og lige her, der er markerne bare så grønne, som man kunne drømme om. Ej, hvor lyder jeg bare Morten Forgang. Jeg synes, det var mange unge, der ved det. Til vandet der, er det købt lige to strande. Så lavede jeg lige et Instagram post på min story om, at det var på Rodestranden. Det var Kysingestranden. Ja. Nu vil jeg ind til byen og have noget at spise. Ringer. Thank you.
Ja, men tænk på, der har du så også meget af din vægt, den kommer hen ad dine ben. De sidder jo sådan der. Det tror jeg ikke, du mærker en skid i armene, faktisk. Ja. Ja. Og det er alligevel nogle ret nye. Nå, det var sådan set første gang, jeg har været til et træf heroppe. Stedet her, det hedder Lundby Krat i nærheden af Aalborg. Og til sammenligning med Kalø og hvad har vi ellers? Der er selvfølgelig også mange på Kalø og sådan nogle ting. Der er faktisk flere mennesker her, end der er på, på havnen i Roskilde og hvor man ellers skal komme til at træffe. Der er masser af mennesker. Og det er holdt tørt. Det er faktisk imponerende. Så har vi så også kørt 500 km på den her nu. Men det var sgu hyggeligt. Turen hopper faktisk rigtig fed fra Hadsund af og så ud af nogle bagveje. Det er også nogle meget små veje. Og med små mener jeg meget smalle. Hvor vejens fulde bredde, den var smallere end den her ene vej, det her ene vejspor, det var. Nå, men det har sådan set været pisse hyggeligt. Det var bare lige en kort vlog for lige at vise et lille bike meet. Lundby Krat MC-træf. Det var så sæsonåbningen, jeg lige var oppe og vidne til der. Og kæft, hvor var der mange mennesker. Og der var en pølsestand, og der var en burgerkiosk og en isstand. Altså området, der var ikke så meget at kigge på anden motorcykler. Så hvis man skal sammenligne sådan, og håber ikke, jeg fornærmer dine følelser her, Aske, det må du endelig tage til dig vel. Men hvis man er et sted på en havn for eksempel, så er der sådan lidt noget frisk luft og sådan noget. Det er selvfølgelig hyggeligt at være ude i skoven. Men det kan være, at der er en masse veje heroppe rundt omkring, som man skal ud og opleve. Så kører man herop for at køre rundt i området. Og når man så har gjort det, så kører man hen på pladsen, så får man pølse, for sådan at I snakker om køreturen, så kører man hjem igen. Jeg synes, der var rigtig mange motorcykler, der var der, som var der længe. Hvor at man mange andre steder ser man konstant til og udvandring. Hvad sker der nu her? Hvad fanden er nu det? Okay. Tak for i dag. Det var hyggeligt. Vi har kørt på den sammen med Bunde før, hvor vi kørte dagen af, og vi snakker om, hvor Bubber han boede, han alt muligt pis. Men den her lille vej her, som ligger med 3 meter fra stenene ned til vandet, der er måske 6 meter fra vejkanten ned til vandet. Det er bare for smukt. Så lige hold ind og få ro i hovedet, og så se den her udsigt med ro. Det er lige sådan et sted, man skulle have assistenten med, og så lige sidde og kysse lidt på. Det skal vi tage overskud. Stop den drenge længere henne. Stop fisk. Ja. Jeg vil egentlig klukke ud for den her gang. Tak fordi I så med. Hvis I kan lide min video, så altid husk at smide et like. Det gør en forskel for mig. Og selvfølgelig tryk subscribe, og så husk at trykke på den lille klok ned til højre for. Så I får besked om, når der kommer en ny video. Kan I passe godt på jer selv? Vi ses. Hej.